I 2009 blev aftalen mellem DSB og Ansaldo Breda om leveringen af IC4 revurderet. DSB fik herefter til opgave at færdiggøre togsættene efter en nærmere aftalt leveringsstatus. I aftalen blev det fastslået, at togsætlevering nummer 22 samt dertilhørende dokumentation skulle danne grundlag for Ansaldo Bredas levering af hele 83 styk IC4-togsæt samt 23 IC2-togsæt. I Italien er der 6 produktionssteder, hvor IC4-togene bliver produceret. Fra Reggio di Calabria i syd til Verona og Milano i nord. DSB har i alt 28 inspektører ansat til at kontrollere produktionen i landet. Når det enkelte togsæt får grønt lys i Italien, bliver det bukseret op gennem Europa, en tur, der tager cirka 3 dage. Togsættet ankommer til værkstedet i Augustenborggade i Aarhus. Værkstedet er Ansaldo Bredas, og her udbedrer de seneste fejl og mangler og udfører statiske test. DSB kører herefter toget til Vojens, hvor der gennemføres dynamiske test i samarbejde med Ansaldo Breda. Det vil sige, at togets bremse- og accelerationsevne samt sikkerhedssystemer bliver testet, hvor toget kører op til 180 km i timen. Efter testene i Vojens retter Ansaldo Breda eventuelle fundne fejl, og herefter bliver togsættet overtaget af DSB, Final Takeover. Herefter er togsættet frigivet til IC4-produktion, og arbejdet med at opgradere togene med pakke 0, 1 og 2 kan begynde. I engineering-afdelingen arbejder ingeniører og teknikere med at udfærdige dokumentation og tegninger til de mange elektriske og mekaniske ændringer, som DSB selv skal indbygge. Ændringer, som hovedsageligt hidrører fra driftserfaringer, og som skal gøre togene mere driftsikre, og bestemt også give passagererne en bedre oplevelse af komfort. Antallet af ændringer, der indføres, er ca. 100 styk. Ændringerne er opdelt i pakker, som hver især har fokus på bestemte funktioner i togsættene. Hver konstruktiv ændring af toget skal nøje vurderes i forhold til sikkerheden, hvorfor der ved hver ændring foretages en meget grundig risikoanalyse, som i sidste ende ender op med en ibrugtagningstilladelse fra Trafikstyrelsen. Lige nu fokuseres der på at indføre ændringer, der giver passagererne en bedre oplevelse af varme- og ventilationsanlægget. Ændringer, der er bydende nødvendige at indføre, før vinteren sætter ind. En væsentlig opgave er endvidere til slut at gennemføre en driftsimulering. En aktivitet, hvor det færdigombyggede togsæt kører i trafik uden passagerer i minimum 5.000 km. Kørslen foregår som almindelig togkørsel mellem Aalborg og København. Et togsæt er netop ankommet til værkstedet efter at have været i driftsimulering i går. Togsættet bliver nu efterset for fejl, som er observeret af de medarbejdere fra værkstedet, der følger toget under driftsimuleringen, og dels fra registreringer, som opsamles i togets fejllog. En registreringsenhed, der konstant overvåger alle togets funktioner. Fejlretningen på togsættene omhandler både de specifikke individfejl og de mere typemæssige kendte fejl. På sporet ved siden af er håndværkerne i gang med at færdiggøre en ændring på taget, en ændring, der vedrører den før omtalte vinterpakke. I førerrummet fuldfører de indbygningen af pakkerne og tester blandt andet togets computersystemer. I alt findes der 60 computere i et IC4-tog, og det er derfor en særdeles omfangsrig opgave. I oktober 2010 indgik DSB Vedligehold AS en aftale med Ansaldo Breda om opgradering af 14 IC4-NT-togsæt til den såkaldte MPTO-konfiguration, togsæt, der kan kobles med andet togsæt i persontrafik. Togsættene er en del af den flåde, der allerede var i driftsat og overtaget af DSB, da aftalen mellem Ansaldo Breda og DSB blev revurderet i 2009. De 14 NT-togsæt havde på det tidspunkt en ikke fuldstændig konfiguration i forhold til det aftalte togsæt nummer 22. For at bringe de 14 togsæt op på samme niveau som det aftalte togsæt 22, skal der indføres ca. 250 ændringer af større eller mindre omfang. For at kunne gennemføre en så stor og kompleks opgave, er det naturligvis en forudsætning, at der tilvejebringes en udførlig, detaljeret og korrekt dokumentation med arbejdsbeskrivelser, tegninger, materiale og styklister. Udarbejdelsen af dokumentationen er foretaget i et tæt samarbejde mellem leverandøren Ansaldo Breda
og medarbejdere fra DSB's teknikafdeling. Taget på et IC4-togsæt indeholder store mængder af kabel- og ledningsføringer, gennemgående føringer, der forbinder eltavlerne i førerrum, vestibuler og andre teknikområder i toget. De første driftserfaringer har vist, at der har været store problemer med vandindtrængning i forbindelse med disse føringer. En stor og meget kompleks opgave er nu at lægge kabler og ledninger i vandtætte kabelbakker, samtidig med, at der designmæssigt skal skabes plads til denne ændring. I undervognen har det været nødvendigt at afmontere motor- og tankmodulet for at give plads til en række ændringer i rør og kabler monteret i undervognen. Også her er der tale om ændringer i kabellayout, vandtætninger i elstik og elsamlekasser. Desuden foregår der udskiftning og isolering af udstødning og skorstensrør samt nye tætninger i skorstensskakten. Ændringerne i togets vestibuler og passagerafsnit omhandler lige så større omlægninger af kabler og ledninger, modificering af klima- og ventilationsanlæg, udskiftning af elskabe og klemrækker. Mange opgaver overlapper hinanden i togets geografi, hvorfor en adskillelse og samling for en opgave samtidig kan være vejen for gennemførelse af andre opgaver samme sted og helst i samme operation. Efter endt ombygning, det vil sige indførelse af de ca. 250 ændringsopgaver, skal togsættet testes fuldstændigt igennem på alle funktioner. Funktionstesten er opdelt i ca. 50 deltests. Fra begyndende gennemringning af alle lednings- og kabelforbindelser til endelig funktionstest af togsættets performance under dynamisk test på DSB's prøvespor mellem Vojens og Tinglev, herunder godkendelse af togets ATC-sikkerhedssystem. Efter en ombygningsproces med varighed på 16-18 uger, er togsættet nu klar til at indgå i den pulje af togsæt, der kontraktligt leveres i den korrekte aftalte konfiguration, som alle de nyeste togsæt, der leveres fra Ansaldo Breda i Italien til DSB. Denne særlige ombygning omhandler som tidligere nævnt 14 togsæt, og ombygningen vil fortsætte i hele 2012.